Tæt på. Så er det... Tag den derop, Finn. Allerede, tror jeg. Jeg er meget bedre. Ja, det er allerede Mikkel fra Allerede Fodboldklub. Ja, der er luft på, det er godt. Og så er det Jægersborg. Også Mikkel, der skal sparke. Lidt tæt på her. Så skal vi have fat i Kasper fra Humleberg Fodboldklub igen. Lige bolden ind på banen igen, men... Ja, okay. Han får en score på pakkens mål, det var Så er det så Mikkel fra Allerede igen med sit andet forsøg. Det er en skide, fordi jeg skal styre det. Mikkel fra Jægersborg. Øj! De er tæt på. Så er det så Humlebæk, der skal prøve at give det et forsøg igen. Den første over. Tredje forsøg fra Kasper fra Humlebæk. Så er det så allerede tæt på. Og så Jægersborg med sit tredje forsøg. Også tæt på. Så kan han vinde nu. Så er det så Mikkel, der altså allerede har en overligger med sit sidste forsøg. Mikkel, ser han ikke det? Mikkel fra Humlebæk med sit sidste forsøg. Nej, Kasper for helvede. Undskyld, Kasper. Ja.